signal om, at vi vil blive angrebet, hvis ikke vi har nogen krigere. Så det første, vi skal lære, det er et rigtigt indianerråb. Kan I alle sammen gøre sammen med mig? Nu er det sådan, at vi skal pakke madpakker, fordi vi skal være ude rigtig lang tid i dag. Sådan så vi kan blive nogle rigtig gode krigere. Hallo? Okay. Anna og Celia, vi er de første, der skal gå, så vi skal faktisk gå nu. Godt fat på det. Du skal lige have lidt, så du kan nogle ligesom som her til det. På den her post, der skal I lære at følge spor. Og her, som I skal se her, så har der været en indianer forbi tidligere i dag og lavet det her spor. Okay, den her vej her. Jeg er god til det. Okay, er der nogen, der gider hjælpe mig? Der er nogen, der kan tage det ned under over. Ja, er der ikke nogen, der gider gøre det? Okay, den tager. Jeg tager en her. Jeg har en her. Så, et ben hver. Hej, de skal være ret på. Så det kan stå, det ser rigtig godt ud det her. Så skal I bare rundt og stå her. Det kan du godt. Jeg er altså ikke Så skal vi danse en regndans nu. Det var jeg faktisk rigtig gode til. Så I har bestået regndansen, og så skal I gå videre nu til næste post. Ja, sgu. Det er rekorden, mand! Det var godt nok en Første. Ja. Jeg ved godt, jeg lavede faktisk. Den der... Hvad hedder det? Rekorden. Det var også et langt spring, det der. Så der, på det her hold her.
Her også. Hej alle sammen. Hej. Det er sådan, at når man er indianer, så kan det være, at man har nogle venner, der er langt væk. Så kan man lave stammesignaler, hvor at vi slår på et træ. Flot, hvor er I gode. Au! 3, 2, 1, go! Yeah! Sådan. Pyttedreng. Hvem er pyttedreng? Oliver. Ja, det er fedt. Rigtig igen, så er det hej alle indianere! I må ikke fylde mere ind på bålet. Det har den perfekte størrelse lige nu til, at vi skal lave røgsignaler. Vi skal nemlig lave et røgsignal til de andre onde indianere, om at de ikke skal komme og angribe i morgen. Fordi vi har fået en hel masse nye krigere, og det er jer! Papir, jeg så sidder det, det er jo også